God hjertelig velkommen her, så går der kornet over Østthailand helt op i det høje hjørne. Ja, det ser farligt ud med alle de grøntsager, men jeg skal lave nogle dejlige forårsruller. Og der skal jo selvfølgelig så noget i der. Det er jo ikke dalun, men rigtig dejlig hjemmelavede ruller. Der er et par dejlige chilier i, og der er jo lidt løg, og der er lidt gulerod, og der er noget andet grønt, og så er der noget hvidkål. Det er jo det, der er i mine ruller. Pladsnudler, ellers tak. Det gider jeg sgu ikke have i. Til gengæld så kommer der både kylling og gris. Og oksekød. Rigeligt med oksekød. Nu skal vi lige have det her til at falde ordentligt sammen. Og så tager vi den derfra. Jeg har kommet lidt muskatnød. Og så er jeg kommet noget, peber. Som jeg lige har fra peberkværnen. Ikke så meget, men når det bliver brændt af, så får det en dejlig... Så får det en dejlig anderledes smag, når man brænder krydderier af. Man kan også give det en smule karry. Det vil jeg så ikke gøre. Eller måske. Det ved jeg ikke. Men forløbet så er de her i hvert fald ved at falde godt sammen. Og det er jo dejligt. Og så bagefter, så skal det jo... Mit næste step, det er kyllingen, som jeg har kogt. Det skal med op i, og så lige brunes af det op i. Sådan, og lidt dejlig kyllingebryst. Træk det fra hinanden med en gaffel, fordi så får man sådan nogle travler, i stedet for sådan nogle kedelige firkanter, man ikke kan sidde der og tygge i alligevel i en forårsrulle. Det er ikke særlig hyggeligt. Ja, de ligner jo i hvert fald ikke kødet i Dalouns forårsruller, og det er heller ikke meningen, skulle jeg hilse at sige. Jeg gør det, jeg kommer det i lidt efter lidt, så nu har den lige fået 300 gram oksekød, og det vælter jeg lige rundt her et øjeblik, og så vælter jeg det rundt i grøntsagerne, og så får den 300 gram til. Ja, så kunne man jo så blende hele lortet, hvis man ville have det til at ligne det, der er inde i købeforsruller. Men det vil vi jo ikke. Nu er der 300 gram oksekød, der er 300 gram svin, og der er et stort kyllingebryst, som er flået fra hinanden og smidt op i de der grøntsager. Det er faktisk en ordentlig pandefuld, så mon ikke der skulle kunne blive til omkring en 20 forsruller måske. Men nu skal det her i hvert fald køle af, inden det bliver lagt op i papiret. Jamen, så skal det faktisk bare lige stå og køle af, inden det kommer op i dejen. Så det var nok lige lidt. Se, havde det nu været på Hongkong-grillen ude på Jagtvej på Nørrebro, næsten helt nede ved Rantzausgade, så havde man jo fået nogle forårsruller, der var tre gange så store og med alt muligt i, og de er eddermame gode. De laver også selv papiret. Det har jeg altså også gjort før. Men jeg synes ikke, jeg er ikke god til at lave det lige så tyndt. Til gengæld så bruger jeg to lag, fordi jeg er god til at ødelægge det undervejs. Så jeg bruger to lag papir, og så er den jo også hurtigere væk, de 40 stykker der, ikke? Det er jo lige så, jeg får mundvand. Hold nu kæft. Jamen, så blev der alligevel 17 dejlige forårsruller her, lige klar til at drøne i fryseren. Tak fordi I gad at se med.